Hej, velkommen tilbage. Se her, hvad vi har fundet. Jeg går lige ind i stentemplet, og så kan YouTube, Magnus, så kan YouTube lige se, hvordan det er derinde. Jamen ellers, jeg troede, du ikke havde sat den på pause. Jeg havde heller ikke sat den på pausen, den stoppede. Den stopper automatisk, når den har filmet i lang tid. Okay, den er svær at komme ind i. Den siger vi bare lige, at jeg kommer ind i, så... Og det er en krigsborg. Og hvad der er i chesten? Der er gode ting. Hvor er du henne? Meget langt væk fra dig. Kylling. Giv mig så noget kylling. Kan du ikke få mig til at sværge hos dig? Wow, jeg har fundet mange munker. Wow, de har en rygsæk på. De kan ikke gøre noget, Magnus. Ja, han er bare død. Vi har ikke brug for det. Der er mange omkring der. Okay, jeg skal den der vej. Den! Wow! Er der monster til? Ja. Kan du ikke søge det? Okay, jeg har gjort det. Sådan. Nej, jeg så ikke, du gjorde det. Jeg har gjort det. Og du kan ikke komme ind. Nå, du bliver nødt til at hugge det, før du kan komme ind. Okay, kan du ikke lige gøre mig kreativ? Numse, mand. Du kan ikke stå op på den, du dør. Hvorfor bruger du ikke bare sand? Du kan ikke sætte den mellem hinanden, du bliver nødt til at sætte den der. Oh my god, oh nej. Hvad synes du, jeg skal tage? Prøv at gå ind, prøv at tjekke overalt. Der er bare så mange døre. Okay, jeg tager den sidste der. Wow. Der skal ikke mere. Hvordan kom du op, når du kom op med sandet? Okay, det var det YouTube. Hej hej.